Så er der en crack moonshine til alle jer, der elsker spiritus af høj kvalitet. Og det kan godt være, at det er prisvindende, og jeg synes, det er det lækreste, men I skal ikke kun tage mit ord for det. Derfor har jeg simpelthen inviteret en af verdens førende spiritus-eksperter ind til lige at anmelde og give sine tanker. Så velkommen til André Alkoholik, og jeg lader selvfølgelig bare eksperten træde til og overtage ordet. Lad os prøve. Meget saltet, meget karamel. Jeg smager karamel. Jeg smager en det er bæredygtigt. Det er kærlighed. Det er jul på gården. Det er det at blive elsket ubetinget. Yes. Gode gardiner. Det kan godt være, du er ekspert. Du står og spytter det ud. Det er højkvalitets alkohol. Det gør man til en tasting. Skal man spytte ud igen, ikke? Ja, det er ligeglad. Det er spild af gode dropper. Det er 399 for højkvalitet. Det er 399 for højkvalitet. Kan du få rent med dig? Føj for helvede, mand. Idiot. Det smager, det nærmest bliver bedre. Det er spild af god alkohol, det her. Lige lidt. Det er stadig ret lækkert. Crack.dk. Rigtig med værdighed.